Jeg har fået lov til at præsentere dig, Ville Sørensen, aftens forkynder. Og Ville, jeg var faktisk meget sådan i tvivl, hvordan jeg lige skulle præsentere dig. Så jeg kom til sådan lige at tænke på den der gamle film, Befri Ville. Jeg ved ikke, om I kan huske den der med spækhungeren. Og så sagde jeg, er vi ude i det? Så kom jeg til at tænke på Død fra Hammel. Og så kom jeg til at tænke på Chris Anker Sørensen. Det var ham her oksen fra Hammel. Så jeg tænker spækhungeren fra Hammel. Jeg var sådan lige inde og tjekke på Wikipedia, hvad der kendetegner en spækhugger. Det kendetegner, at den er entusiastisk, den er inkluderende, og den er livsfarlig. Er det så noget af det, der kendetegner dig, Ville? Ja, to af delene i hvert fald. Og så kan man så selv gætte på, hvad indtil det er. Indtil videre har jeg ikke slået nogen ihjel, det har jeg bare lige holdt fast i. Og der er også det, du er ret kendt, Ville, fordi jeg ved, i Vejle er der en plads, der hedder Ville Sørensens plads. Det er rigtigt, ja. Har du været der? Ja, det har jeg tit. Ja. Og der sidder nogen på bænken, så går jeg hen og siger, jamen, der gerne vil sidde. Det er rigtigt. Og så sagde de, det har de da også regnet med, så siger de, det er min plads, I sidder på. Ja, og, altså, jeg tænkte bare det der med at være kendt. Sidst jeg tog til frisøren, så sagde jeg, jeg skal have en Ville Sørensen-klipning, og så kom jeg ud sådan her. Jeg var på universitetet og skulle tale til professmødet, og der var stuerne fuldt, og de sagde, der er simpelthen mange, vi ikke kender. Da jeg så blev præsenteret, så gik halvdelen af forsamlingen. Det håber jeg ikke siger i aften. Det du egentlig er mest kendt for hjemme hos os, det er egentlig dit fantastiske smil. Min søster, hun sagde, at jeg skulle komme op på scenen i aften, og så sådan to klips i, og så med en elastik her bagom, så ligesom for at sige, jeg har forsøgt at lave Ville Sørensen-smilet. Det kan jeg ikke, men hvad er det, der gør, at du er så glad, at du går rundt og smiler? Hvad giver dig glæde? Det er sangen, vi lige har sunget her. Åh, tænk hvor stort. At jeg har smagt Guds nåde, og den varer ved, og bliver ved, og bliver ved. Det er så fantastisk. At du kan blive ved at øse af den, leve i den, og dele ud af den, og der bliver ved at være nok. Fantastisk. Ja, det er en gave så stor. Og det var faktisk noget af det, I skal opleve. Da vi sidder til planlægningsmøde i formiddag, så tager vi sådan en runde og fortæller, hvad vi hedder, og så skal vi lige sådan fortælle lidt om den opgave, vi står for. Og så kommer vi til Ville, og han skal fortælle. Han får at vide, kan du ikke lige kort fortælle lidt om det, vi skal sige i aften? Det blev aldrig kort, men jeg må indrømme din begejstring, Ville. Det har gjort, at jeg virkelig har gået og glædet mig hele dagen til det, du skal sige til os i aften. Ja. Du har fået et emne, der hedder Sandheden, Tro i Kærlighed. Ja. Og det glæder vi os til at lytte til. Jeg vil lige bede for dig, inden at du får lov at få ordet. Tak skal du have. Kære himmelske far, tak fordi vi nu får lov til at lytte til dig igennem Ville. Tak fordi at han har stillet sig til rådighed til at dele budskab for dig. Dele det, han har fået lagt på hjerte. Jeg beder dig sådan for nu, Jesus, at du må komme og stille dig foran os, så vi ikke kan komme udenom dig. Og du bare må bruge Ville i den opgave. Giv ham alt det, han har brug for. Og åbne nu vores ører og vores hjerter lige nu, far. Lige her. Amen. Teksten, vi skal møde nu, den har stået i programmet, og rigtig mange af jer har set på den måske. Og jeg gætter på, at mange af jer har, ligesom mig, undret jer over, at Jesus kommer til en fuldstændig fremmed by, og møder et menneske, som han ser for første gang. Og så fører han en samtale, hvor han har ordet 7 gange, og kvinden har ordet 6 gange. Og så ender samtalen med, at Jesus siger, det er mig, der er Kristus. Vi skal læse sammen nu fra Johannes Evangelium kapitel 4, og det er fra vers 7. En samaritansk kvinde kom for at hente vand. Jesus sagde til hende, giv mig noget at drikke. Hans disciple var nemlig gået ind i byen for at købe mad. Den samaritanske kvinde sagde til ham, hvordan kan du, en jøde, bede mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Jøder vil nemlig ikke have noget med samaritanerne at gøre. Jesus svarede hende, hvis du kendte Guds gave, og vidste, hvem det er, der siger til dig, giv mig noget at drikke, så ville du have bedt ham, og han ville have givet dig levende vand. Kvinden sagde til ham, herre, du har ingen spand, og brønden er dyb. Hvor får du så levende vand fra? Du er vel ikke større end vor far Jakob, som gav os brønden og selv drak af den,
ligesom hans sønner og hans kvæg. Jesus svarede hende, enhver, som drikker af dette vand, skal tørste igen. Men den, der drikker af det vand, jeg vil give ham, skal aldrig i evighed tørste. Det vand, jeg vil give ham, skal i ham blive en kilde, som væller med vand til evigt liv. Kvinden sagde, Herre, giv mig det vand, så jeg ikke skal tørste og gå herud og hente vand. Han sagde til hende, gå hen og kald på din mand og kom herud. Kvinden svarede, jeg har ingen mand. Jesus sagde til hende, du har ret, når du siger, jeg har ingen mand, for du har haft 5 mænd, og den du nu har, er ikke din mand. Der sagde du noget sandt. Kvinden sagde til ham, Herre, jeg ser, at du er en profet. Mor og fædre har tilbedt Gud på dette bjerg. Men I, altså jøderne, I siger, at stedet, hvor man skal tilbede ham, er i Jerusalem. Jesus sagde til hende, tro mig, kvinde. Der kommer en time, da det hverken er på dette bjerg eller Jerusalem, I skal tilbede faderen. I tilbeder den, I ikke kender. Vi tilbeder det, vi kender, for frelsen kommer fra jøderne. Men der kommer en time. Ja, den er nu, da de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. Det er sådanne tilbedere, faderen vil have. Gud er ånd, og de, som tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Kvinden sagde til ham, jeg ved, at Messias skal komme, det vil sige Kristus. Når han kommer, vil han fortælle os alt. Og så det syvende indlæg fra Jesus er, det er mig, den der taler med dig. Netop i det samme kommer disciplene tilbage. De undrede sig over, at han talte med en kvinde. Alligevel spurgte ingen, hvad han ville hende, eller hvorfor han talte med hende. Kvinden lod sin vandkrukke stå og gik ind i byen og sagde til folk, kom og se en mand, som har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Måske er det ham, der er Kristus. De gik ud af byen og gav sig på vej ud til Jesus. Det er da tankevækkende, at Jesus i så kort en samtale forløb, når derhen, hvor han ønsker at komme med hver eneste af os. Jesus stod der alene tilbage, træt af en lang rejse. De manglede proviant, så disciplene var gået ind for at købe mad i byen. Og så var han alene tilbage. Og så kom kvinden. Og Jesus giver sig i samtale med hende. Og i løbet af den her korte samtaleforløb, der når han til det, som han ønsker at afsløre for hver eneste af os. Men læg mærke til, hvordan samtalen drejer sig i første omgang om ganske almindelig vand. Og Jesus i næste øjeblik drejer samtalen over på noget, han kalder for levende vand. Og han siger, at i modsætning til det vand, som vi kan drikke fra vandhanen, eller i flasker, eller hvor vi nu har det fra, at det vand, det er kun med til at slukke tørsten for en kort tid. Og jo mere salt vi spiser, jo mere vand er vi nødt til at drikke. For jo mere tørstige bliver vi. Men, siger Jesus, jeg har noget vand, som er i stand til at slukke tørsten for altid. Levende vand.
Jeg vil gerne sige til hver eneste af jer herinde i aften, jeg kender noget om dig. Selvom nogen af jer møder mig for første gang i aften, så ved jeg noget om dig. Jeg ved, at der er et hulrum i dit indre, som kun kan fyldes af det, som Jesus har til dig. Og jeg ved, at indtil han får lov til at fylde dette tomrum i dit liv, så vil du lide af en bestandig tørst. Der er intet andet, der kan slukke den form for hunger eller tørst, som vi mennesker har inde i os. Jeg kan vide, om ikke nogen af jer kender en fodboldspiller, der hedder Ronaldo. Han har en konkurrent, der hedder Messi. De tjener styrtende med penge. Og vi skulle undre os og spørge hinanden, tror I ikke, de har nok? Det har de ikke. De snyder i skat begge to, så vandet driver af dem. Og de har advokater og alt muligt andet til at hjælpe dem med at undgå at komme af med nogle af pengene. De vil beholde dem. De får aldrig nok. Jeg ved det om dig, at hvis du vil søge at slukke din tørst i det, som du kan finde i den her verden, så bliver du aldrig i stand til at få nok. For verden ejer ingen lyst, som kan fylde dette bryst. Det er det, Jesus siger til hende. Og så bliver hendes interesse vagt. Og hun undrer sig. Så siger hun, okay, hvordan i alverden skal du få fat i vandet? For vandet er jo dernede. Og du har ingen snor, du har ingen spand, du har ikke noget øs med. Det er ikke problemet, siger Jesus. Hvis du kendte Guds gave, og ved, hvem det er, der snakker med dig, så vil du spørge, om han vil give dig levende vand. Og så fik du det. Og dette får den her kvinde til at sige til ham, giv mig af det vand. Hvor enkelt kan det være, og nemt kan det være. Giv mig det. Og så skulle vi tro, at Jesus trak op et eller andet sted, og så gav hende det vand. Men det gør han ikke. I stedet for går han ind i hendes privatfære. Han går lige ind i hendes livs allersværeste problem. Han siger til hende, gå hjem og hent din mand og kom så herud, så skal du få det. Hun prøver på at snyde. Hun prøver på at komme uden om det her rigtig, rigtig ubehagelige spørgsmål for hende. Fordi at det var her, hun havde haft sit livs nederlag igen og igen og igen og igen og igen. Jesus rører ved det, som var hendes stærkeste, største nød. Og så siger hun, jeg har ingen mand. Og læg mærke til, hvordan Jesus går direkte ind i situationen og siger, det er du ret i. Det er sandt. Du har haft 5 mænd. Ham, du har nu, er jo ikke din mand. Der sagde du et sandt ord. Jeg kan love jer en ting. Og det var, hvis der var andre, der havde sagt det til hende, så ville hun have blevet fornærmet. Rejst sig op og gået. Forladt ham. Og ville han sig ind. Sig mig en gang. Hvem tror han egentlig, han er? Hvordan kan han tillade sig og sige det til mig? Det er nok dem hjemme i gaden snakker om mig. Det er nok, at min familie har brudt med mig. Det er nok, at mit liv er gået i stykker igen og igen og igen. Jeg bliver svigtet og ja. Men der er en ting, jeg her vil sige til jer. Når Jesus rører ved dit og mit livs smertelige problem, så gør han det ikke for at kule os. Han gør det ikke for at ydmyge os. Men han gør det, fordi den eneste vej til varig befrielse, som du talte om, Peter, for et øjeblik siden, befri vilje. Den eneste varige vej til befrielse, det er at få alting lagt på bordet. Det er, at der bliver rørt ved tingene. Jeg havde en af mine sønner, der ved skoletandplejen i Dronninglund,
fik boret i en af sine fortænder. Og så siger tandlægen, egentlig burde jeg rodbehandle den, men jeg tror, det går uden, så nu stopper jeg bare en fyldning i. En fredag morgen. Fredag aften lå han grædende og sagde, jeg kan umuligt sove. Vi fyldte alt det smertestillende i ham, vi kunne, men det blev bare værre og værre. Hele natten græd han. Da vi vågnede om morgenen, var han blevet tyk og skæv i hovedet. Så jeg sad og ringede rundt for at finde en tandlæge, der kunne hjælpe ham. Jeg endte ude i Nørre Sundby ved vagttandlægen. Han sagde, det er ikke godt. Der er gået betændelse i. Nu giver jeg dig noget penicillin, og så skal du på mandag gå ned selv og købe en penicillinkur og fortsætte. Det hjalp ikke en pind. Han fik penicillin, og han fik smertestillende. Det blev bare værre og værre. Når jeg kom hen på søndag, så sagde jeg, det her, det kan vi ikke blive ved at finde os i. Så ringede jeg til en af mine venner og sagde, hvem kan hjælpe os? Og så sagde han, ring til tandlæge Jørgensens kone op i Dorf. Selvom det er søndag, er jeg sikker på, at hun vil komme, når du fortæller det. Og hun kom i løbet af kvarter, sagde hun, der er jeg i klinikken. Og da hun så min dreng, så fik hun tårer i øjnene. Så sagde hun, hvad har de der gjort ved dig, min dreng? Og hun tog om ham. Og så borede hun plumpen ud, og så sprøjtede det ud med materie, og det lugtede, som når man smadrer et rådent æg. Det nytter ikke noget at prøve at reparere på det, der er rådent. Det skal væk det hele, før man kan sætte en ordentlig, forsvarlig plumpe i, der kan holde. Jesus sætter ikke bare plaster på syge sår. Han rører helt derind i dit og i mit liv, hvor der måske ingen andre er, der får lov til at komme. Hør det. Når Jesus et øjeblik efter taler med hende om hendes livs aller smerteligste problem, siger det til hende, jeg kender dig. Han kender dig, selvom du måske aldrig har været i nærkontakt med ham. Aldrig gået til samtale. Måske ikke læser så meget i Bibelen. Han kender dig. Helt derind, hvor du aldrig har drømt om, at nogen skulle vide, hvad det er, du tænker en gang imellem. Hvad du har set på Instagram, hvad du har set på nettet. Han ved det. Han kender alt ind i dit allerinderste. Og han er her i aften for at tale med dig om det, der er allerringest og værst i dit liv. Fordi han er den eneste, der kan befri dig og lukke dig ind i en helt ny tilværelse. Han er den eneste, der kan rejse dig op og gøre dig ny. Giv dig lov til at begynde helt forfra. Denne kvinde, som pludselig oplever både sig gennemskuet og kendt, hun slår ikke med nakken og siger, det er også lige mig, det vil have, det gider jeg bare ikke længere, nu er det slut. Nej, hun bliver der. Og det giver hende mod til at sige til Jesus, I jøder, I siger, at det er i Jerusalem, man skal tilbede Gud. Vi samaritanere, vi siger det her på Gerizims bjerg. Når vi nu er ved det, kunne du så ikke hjælpe mig med det problem? Hvor er det, man skal tilbede Gud? Og hvor er det dejligt, når der kommer en, som vi kan tale med, også om det med Gud og tro. Har du en ven, en veninde, som du kan åbne dit hjerte for, når det gælder det inderste, nemlig dit forhold til Gud, og kan spørge om det, som du er i tvivl om, åbne dit sind og dit hjerte, så har du fået en gave. Det er fantastisk at have nogen, man kan have fortrolighed til. Hun oplever sig kendt af Jesus, og hun stiller spørgsmålet, hvordan og hvor skal jeg tilbede? Og så siger Jesus, stedet er fuldstændig underåndet. Om det er i teltet eller campingvognen, om det er på cyklen eller i bilen, om det er på knæ eller stående, om du ligger. Det er fuldstændig lige meget. Det er ikke stillingen og stedet, der afgør det. Men det er, at du er sandhed. Den, der er af sandhed, hører min røst. Den, der er af sandhed og vil tale med mig om dit livs værste problem. Du skal få hjælp. Jeg vil åbenbare mig for dig. Jeg vil sige det til dig, at det, som det drejer sig om, det er, at Gud ønsker, at mennesker skal tale med ham i ånd og i sandhed.
Sandheden, tro i kærlighed står der som overskrift over vores tekst til i aften. Og læg mærke til én ting, og det er, at selvom Jesus er godt tæt på i denne kvindes liv, så hører hun, hun tager imod, og hun hører om dette levende vand, men det nøjes hun ikke med. Hun drikker det, da Jesus giver hende det. Hun tager imod det med glæde, da hun får det tilbudt. Og så kommer dette spændende, for så hører kvinden det med ånd og sandhed, og hun siger, Messias, jeg tror Messias skal komme. Og så skal han sige os alting. Og jeg ved ikke, hvordan hun har reageret. Men hver gang jeg kommer her til min Bibel, så undrer jeg mig. Han siger rent ud, det er mig. Det er mig, der taler med dig. Jeg har ikke kunne fundet andre steder i Bibelen, hvor Jesus så tydeligt klart åbenbarer, hvem han er. Som over for denne dybt faldende kvinde, som havde alle de forliste ægteskaber og alt det mislykkede bag sig. Og står lige midt i det, måske stadigvæk. Jesus ønsker, at hun skal lære ham at kende. Jesus ønsker, at du skal lære ham at kende. Har han fået lov til at åbenbare det dybt ind i dit liv, så du ved det? Han er Kristus. Han er Guds søn. Han er kommet for at frelse mig. Der sker noget underligt. For et øjeblik efter kommer disciplene tilbage. Hvor lang tid de har været afsted ind i byen, det er der ingen af os, der ved. Jeg gætter på, at de har været derinde et stykke tid. Skulle jeg da lige shoppe lidt, og skulle lige rundt og se, om der var noget, nogle ting, der var friskere, og nogle ting, der var bedre, og hvor meget de nu skulle have. Diskussionerne om, hvor meget de behøvede af de forskellige ting, osv. Og så kommer de tilbage med mad til sultne Jesus. Og de undrer sig over, at her står Jesus og taler med en kvinde. Det gjorde man normalt ikke på et offentligt sted. Der var det ikke velset, at en mand og en kvinde overhovedet mødtes. Men de spørger ikke om noget, så meget pli har de. Men de oplever, at da de kommer, så lader kvinden sin vandkrukke stå, og så drøner hun afsted ind til byen. Fuldt kralt på. Hvad skulle hun ind til byen efter? Uden vand. Det var det, hun går ud for at hente. Hun skulle ind i byen for at fortælle de andre, at hun havde mødt en mand. Og nu skal I lægge godt mærke til, hvad hun siger ind i byen. Igen er det sådan, at jeg må minde jer om, at der er to ting, der er fuldstændig nødvendige, hvis vi skal være troværdige vidner. Hun siger til dem, hun møder ind i byen, kom ud og se en mand, der har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Hun er sand i vidnesbyrdet om sig selv. Og så siger hun, mon han ikke skulle være Kristus. Hun slår ikke sømme i og siger, det er sådan. Hun overlader til dem selv at komme derud. Kom og se, som vi hørte i slutningen af bibeltimen i formiddags ved Andreas. Kom selv ud og se, sagde Philip. Da han traf sin kammerjok. Kom selv ud og se, om ikke han skulle være Kristus. Og så strømmer der mange mennesker ud fra denne by til brønden, midt på dagen, for at møde Jesus. Disciplerne havde været derinde i lang tid. 12 mand. Hvor mange fik de med ud til Jesus? Hun gik alene derind. Hun var kun derinde i kort tid, men hun er travlt. Og så strømmer mennesker derud, og så kommer der en samtale mellem Jesus og disciplene. For de siger til Jesus, tag og spis. Og så siger Jesus til dem, det har jeg ikke brug for. Behøver jeg ikke. Jeg har spist. Nå, ja, det kan de altså ikke rigtig forstå, for der var jo ikke mere. Depoterne var tømt. Køleskabet var, der var ikke mere. Så siger Jesus, min mad er at gøre min himmelske fars vilje. Er der nogen her inde i aften, der ved, hvad den største glæde et menneske her på jorden
kan få lov til at opleve. Hvad tror du er den største glæde, et menneske på jorden kan få lov til at opleve? Det er rigtigt, Jon. Det er at komme til at lære Jesus at kende. Den næststørste glæde, hvad er det så? Det er at fortælle en anden synder om Jesus, så han eller hun sidder der ved siden af og lytter og tager imod ham. Jeg skal ikke have fingre op, men hvor ville jeg ønske, at der var en skov af hænder, der rejste og sagde, det ved jeg godt, det er rigtigt. Hvis ikke du har oplevet det, så har du stadigvæk den største glæde tilbage at opleve her på jorden. Det har du. Søren Kierkegaard siger det sådan, at der er intet, der kan være stærkere glædesbringer i vores liv, end det at få lov til at fortælle en anden om Jesus, så vedkommende tror. Martin Luther siger noget lignende. Han siger, at egentlig er det sådan, at det ord om frelsen i Jesus Kristus, det høres bedst, når man ligger i sin seng og ved, jeg skal dø. Lægen sagde i morges, der var ikke mange timer tilbage. Så kommer de kørende en seng ind ved siden af min. Og der ligger en. Der er godt nok ikke meget liv i ham. Eller hende. Men der er så meget liv, at vedkommende kan sige, hjælp mig. Hjælp mig, jeg ligger her og skal dø, og jeg tør ikke dø. Og du kender Jesus, siger Martin Luther. Og så fortæller du den, der ligger i sengen ved siden af, Jesus er kommet for at frelse elendige fortabte synder som dig og mig. Jeg kender ham, og jeg ved, at der er ingen synder, der er så stor. Der er ingen, der har gjort så forfærdelige ting, at han siger. Ligesom prinsessen i Klods Hans, du er ikke væk den næste. Nej, den der er hos vor Herre Jesus Kristus med et mislykket liv, og er ånd og sandhed og går til bekendelse, for hver eneste er os lov til at opleve, at han siger, nu tager jeg din synd fra dig. Nu er den ikke længere din. Fra nu af, så er det min skyld. Alt det, som du snakker om, alt det, du tænker på, der skulle have været anderledes, det er ikke længere dit. Nu tager jeg det. Og det gjorde han jo. Johannes Døber pegede på ham, da han blev døbt derude i ørkenen, og så sagde han, der er Guds lam, som bærer og borttager verdens synd. Og det er din. Det er også din. Hvor bar han dem hen? Han bar dem op på korsets træ, for syndens betaling er død. Hvis man synder, skal man dø. Man skal ikke bare blive syg, eller få det dårligt, eller et eller andet. Syndens løn er døden. Men min død døde Jesus i mit sted. Og så siger han til mig, du må få mit liv vildt. Vi bytter plads. Jeg var Guds elskede barn. Det er du nu. Du får min plads. Jeg er arving til al Guds herlighed. Det får du nu af mig. Du får min plads hos Gud. Og jeg tager din plads. Og bærer din skyld. Det er dog et fantastisk budskab. At vi får lov til at komme til ham hver eneste af os, ligesom vi er. Og han tager imod os. Den største vækkelse, der skete, da Jesus var her på jord, skete i Samaria, ude ved den brønd, hvor mennesker kom strømmende til, og inden de gik hjem, så sagde de til kvinden, nu tror vi, at han i sandhed er verdens frelser. Ikke fordi du har sagt det, men vi har selv hørt ham og mødt ham og ved, at han er frelseren, Messias. Der er ingen af jer, der har været så mange gange på Hjallerup, som jeg har. Med campingvogn og fortelt og det hele. Jeg tror, det er 12. gang, jeg er her nu. Og da jeg var her for 25 år siden med campingvogn og fortelt, der var det midt på markedspladsen. Jeg var der med traktater og nytestamenter og kaffe og kage. Og så inviterede vi mennesker ind til samtale om Jesus. Og vi havde mange gode oplevelser og stunder.
En lørdag eftermiddag sad jeg der, og der var nogen, der skulle komme og hjælpe mig. Men de var blevet syge. Og jeg ringede til nogle andre, men de skulle til bryllup. Og det ville de nu altså så gerne have lov til. Så sad jeg der alene med et af mine drenge. Og så rullede jeg ligesom forteltet ned. Og så tænkte jeg, nu sidder jeg og venter ind til de næste kommer og overtager vagten. Så sagde min dreng til mig, han havde været nogle 9 år, så sagde han, far, jeg er ikke god til at snakke med mennesker om Jesus. Det er du bedre til. Men jeg kunne godt stå ud med traktater og sige til dem, de skal gå ind til dig og få kaffe, hvis de vil. Tør du det, sagde jeg så. Det vil jeg, sagde han. Og så stillede han sig ud i en mængde af mennesker. Hvis jeg tager en tredjedel af rækken her, så var gangen mellem campingvognene og kræmmerne, den var som en tredjedel, og der var næsten lige så mange mennesker på gaden, som når jeg kigger ud over her. Der var en helt strøm af mennesker, og der stod han en lille knæk derinde og delte ud, og i løbet af kort tid, så sad der mennesker og snakkede med mig, og han fortsatte med at dele ud og var inde og hente og dele ud. Kom han og viskede og sagde, må jeg også prøve at dele Nye Testamenter ud? Det må du gerne, min dreng, sagde jeg. Og så tog han Nye Testamenter og gik ud i menneskeflokken, og lidt efter var han inde og hente en til, og sådan gik det. Og så kom dem, der skulle afløse os. Da vi sad i bilen på vej hjem til Dronninglund, så sagde jeg til ham, jamen var du ikke bange for at stå derude? Og sagde han, vi har betalt lige så meget for at være her som alle de andre. Mor har bagt kagen. Vi har selv betalt kaffen. Så skal vi bruge tiden, far. Og så tænkte jeg ved mig selv, de kan jo bare sige nej, hvis ikke de vil have det. De kan bare sige nej, hvis ikke de vil have det. Og 5 nætter siden lå jeg vågen. Jeg er lige fyldt år og blev 70 og havde åbent hus, og der kom næsten 90 gæster. Men der var ingen af mine naboer, undtagen ham, der boede lige overfor, som vi er i kirke sammen med, og som vi har det rigtig dejligt sammen med. Så mødte jeg nogle af de andre naboer. Vi var ude at handle i Silkeborg og bytte nogle af gaverne, og så rendte vi ind i dem, og så sagde jeg, vi så flaget, det blafrede over, vi er en dag forleden. Hvad var det egentlig, der skete? Nå, men jeg er jo blevet 70, og vi har haft åbent hus. Så tog han fat i mig, og så sagde han, hvorfor vidste vi ikke det? Vi ville da være kommet. Andreas sagde heroppe i formiddags, hvis Jesus kommer igen, når mødet slutter her i aften, er der så nogen, du gerne vil have, at du har fået lov til at fortælle om Jesus? Om natten sagde Gud til mig, de kan sige nej, hvis ikke de vil have det. Det var det, min dreng sagde. Men der er ingen, der kan sige nej, hvis ikke de får tilbuddet. Er der nogen, som du og jeg skulle give det tilbud og dele himlen med dem? Har du sagt til din nabo, jeg tror på, at når mit liv slutter, så skal jeg få lov til at være sammen med Jesus? Har du sagt til ham, og ved du hvad? Hvis jeg kan få lov til at bestemme, hvem jeg skal bo ved siden af, så vil jeg spørge Jesus, om ikke jeg må bo ved siden af dig. Jeg vil så gerne, at vi kunne være der sammen. Jeg sagde det til min nabo. Og jeg mente det. Og jeg tror faktisk, at det håb kan blive opfyldt. I forgårs sad jeg og bad sammen med hans kone og holdt hende om halsen. Han er død for nogle år siden. Men det blev til vores vane, når vi siden besøgte de mennesker, så havde vi holdt hinanden i hånden og bad sammen. Hvis ikke vi elsker mennesker, så vi gerne vil være sammen med dem, hvordan skal vi så kunne dele det bedste med dem? Jeg sidder mange herinde i aften og tænker, jeg skal gå hjem og bede om at få frimodighed. Vel skal du ej. Du skal bede om, at Gud vil give dig kærlighed til mennesker. Så du får lyst til at dele det bedste med dem. Og der er nok. Hvis jeg lige kigger op på tavlen her, så ser I billedet af nogle frugter. Er det ikke rigtigt? Kom lige her om et øjeblik. I kan give til at tælle, hvor mange der er. Hvis der kommer en og giver jer de frugter, som I kan se på skærmen, så vil I tænke ved jer selv, jeg behøver ikke spise dem alle sammen i dag, der er også lidt til i morgen. Men hvis du er i den situation, at du kommer cyklende på vej hjem fra skole eller arbejde, kommer du forbi et frugtkræ, som du ser nu her om et øjeblik, hvor der er rigtig mange frugter på. Og ligesom du får sat cyklen, og måske er ved at række ud efter en af dem, der sidder tæt på, så kommer ejeren.
og du skynder dig på hånden ned og står og ser uskyldig ud. Men så siger han, ved du hvad, hvis du vil have den, så tag den. Nej, men det var ikke sådan ment. Jamen, jeg mener det, siger han. Jeg skal ikke bruge dem til noget. Vi har alt det frugt, vi overhovedet kan søge. Så hvis du vil have dem, der sidder på træet, så tag den. Hvor mange af jer sidder så hernede og tænker ved jer selv, hvis jeg fik så mange, så ville jeg simpelthen ikke kunne spise dem, uden jeg fik og skulle sidde på spanden hele tiden. Det er lidt trælt. Er det ikke rigtigt? Så tænker du ved dig selv, jeg kunne jo også godt fortælle Meta, Marie og Petra, at de kunne komme med mig ud, og så kunne vi plukke frugter herude. Der var nok til, at vi kunne dele. Er det ikke rigtigt? Det kunne jeg godt. Du udvælger nogen, som du tænker, dem vil jeg godt dele med. Men hvis situationen nu er, som den kommer op på skærmen her, så at du står nede ved indgangen til en frugtplantage, og ejeren kommer og kører forbi lige det samme, og så siger han, ja, det er trist. Frugt er der nok af, men det er simpelthen så dyrt at få frugterne plukket i år, så jeg har opgivet det. Jeg har taget den beslutning, der bliver overhovedet ikke plukket. Alle frugterne, der er der, de ender med at falde ned og ligge og rådne på jorden. Hvis du vil have dem, så må du få dem alle sammen, siger han. Så skal man lige trække vejret en par gange. Så går man op i hele skolegården, så siger han, jeg ved et godt æblested. Jeg ved, hvor man kan spise æbler lige så mange, vi kan tåle, og vi har kan plukke og tage med hjem og dele ud af lave grød, og så videre. En af mine venner i Aarhus, han blev valgt til årets østjyde for nogle år siden. Han siger, hvis man får lært at dele ud af Guds gaver, så kan man efterhånden stå tidligere op og gå sent i seng, hvis man skal nå at dele det ud, inden det bliver fordærvet. På den dag, jeg kom ned i gasser, han er altid ned i gasser og hentet tomkasser, der sagde de til mig, der står 30 kasser bananer derovre i Halland. Vil du have dem 30 kasser? Er de friske? Ja, det er de i dag. Det er de også i morgen, men de er fordærvet i løbet af en uge. Så rendte jeg op og ned af trapperne til 4. sal, og resten af dagen for at dele bananer ud. Klokken 10:30 ringede jeg på den sidste dør, så jeg ville have bananer. Om du og jeg måtte se det, at Gud har givet os en rigdom at dele ud af. Han sagde det i formiddag fra Apostlenes Gerninger, kapitel 10, vers 16. Gud er rig nok for dem, der påkalder hans navn. De skal blive frelst. Men jeg kan ikke vidne. Nej, det var da en ung pige, der grædende sagde til mig. Hun har været på tur til Sydamerika, sådan en ferietur forlænget. Og da hun kom hjem, havde hun mødt en mand derovre, som hun var dybt forelsket i. Og det var gået sådan for hende, at hun som aldrig havde været i seng med en mand, den sidste aften hun tog afsked med ham, så var det endt galt for dem. Og det fik følger. Og hun sad grædende og sagde til mig, nu kan jeg ikke længere være et vidnesbyrd i min skoleklasse, Willy. Om hvem, spurgte jeg. Hvad mener du, sagde hun. Om hvem kan du ikke længere være et vidnesbyrd? Jamen, jeg kan da ikke længere være et vidnesbyrd, sådan som jeg er kommet afsted, sagde hun. Om Jesus jo, om dig selv nej. Men det har heller aldrig været Guds mening, at du skulle rende rundt og vidne om dig selv. Det var Guds plan, at du og jeg, vi skulle pege på Jesus. Og sige til andre mennesker, han har frelst mig. Han har givet sit liv for mig og for dig. Og hver eneste af os kan blive frelst ved at tage imod ham og det, han har gjort for os. Ræk det videre, mens du kan. Brug anledningerne. Og jeg vil ønske, hver eneste af jer nu her, når vi om et øjeblik får stille musik, vil spørge Gud, er der to mennesker i min klasse, i min gade, på min arbejdsplads, som du minder mig om, at jeg skal blive trofast forbeder for? Be for hver eneste dag. Og vær åben over for, når muligheden er der, at jeg så må række dem evangeliet om frelsen i dig, Jesus. Jeg tror, Gud kan være meget konkret. Han kan bruge dig. Der er ikke noget til hinder for, at du kan blive brugt af ham. Og så til sidst, jeg har brugt min tid, så vil jeg bare sige, at da jeg på Bornholm cyklede rundt på plejehjem og kom på rigtig mange forskellige plejehjem, og kom på sygehus flere gange om ugen og besøgte patienter. Der skete der det, når jeg gik rundt og besøgte nogen, jeg ikke kendte, og ville give dem et blad, et ord med på vejen.
Så var der nogen, der sagde, nej tak, det kan du bare beholde for dig selv. Men hvis jeg købte chokolade, så jeg kom med en plads chokolade og et blad, der handlede om Jesus, og sagde til mennesker, jeg vil gerne give dig det her. Så var der ingen, der sagde, du kan godt tage det der bladværk med dig igen. Bare giv mig chokoladen. Alle sagde ja tak. Og jeg tror, når de spiste chokoladen, så læste de også bladet og mødte det. Jeg vil sådan ønske, at vi måtte møde mennesker med kærlighed og respekt. Og blive dygtige og opfindsomme til at give dem noget, de selv gerne vil have. Og samtidig åbent og ærligt sige, det bedste det er nu, det er, at jeg kender Jesus. Han er også for dig. Øv dig i, hvordan du skal sige det. Jeg kan sige det i løbet af 20 sekunder. Jesus elsker dig, og han er død for at frelse både dig og mig. Amen. Herre Jesus Kristus, tak, at det er sandt, at du kender os bedre, end vi kender os selv, og alligevel kan du både bruge os og elske os. Amen.